Serverrum 1 med diverse ledninger heroppe under loftet. Bruger pandelampe her, der er ikke rigtig noget lys her lige nu. Kom nu bare, Danny. Og han er lige ved at slukke ham. Så hvordan der ser ud på gulvet, det kan man ikke låse. Der ligger en kabelrulle der med det hele. Kabler her. Lidt poser man kan gå og jogge i. Så går vi ud i gangen. Der skal man lige passe på loftet her. Der hænger diverse ledninger ned her, man lige skal lade være med at få hovedet i. Der hænger også lidt. Det her det er så en af de her steder, hvor man går her på gangen hen. Der hænger lidt flere kabler her. Der hænger et lysstofrør ned her, som man også lige skal passe på. Så hænger der sådan nogle strømdåser, diverse kabler, mere strømdåser. Så skal man lige passe på her, at man ikke falder ned i det hul her, hvor vi skal ned her. Så nu må vi lige tage den anden vej. Så kommer vi ned til vores radiorum her. Der skal man lige passe på hovedet her, for der hænger sådan en strømtavle deroppe. Der hænger lidt flere kabler. Der ligger et strømkabel her gennem metaldør her. Der skal man lige passe på, at man ikke klemmer hul på. Så har vi radiorummet her. Der hænger sådan en lysstofrør deroppe. Det er så forbundet med den her. Og på den måde der. Det er nemmere at sætte stikprop på. Så har vi radiorummet her. Så slukker vi lige her, så det går frem med lys på. Sådan. Her. Den måde. Lige passe på her, der hænger lige en stikkontakt her, der hænger flere kabler, og der hænger også en ledning herhen. Man lige skal udenom, den er bundet om her, den går videre. Lige for ikke falder i ledningerne her. Lige en trap her. Kommer den her, der er så ikke varme på her med. Der er varme på her. Der ligger sådan en lille gasslange her midt i døren. Så kommer vi ned her i gangen her. Der er så flere ledninger. Der hænger sådan en ledning her lige i øjenhøjde her, man lige skal få, at man ikke får. Det er sådan uisoleret en her. Flere kabler her. Så skal man lige passe på, at man ikke kommer for meget imod de her ledninger oppe i loftet her. Stadigvæk helt af gasslangen her. Det er så hen ad gangen her. Nu går vi så for ikke at gå hen ad gangen, så vælger vi at gå ud i stedet for. Fordi det er den nemmeste vej ud. Nu skal man lige forstå, at man ikke skærer sig på de her plader, de er ved at skære til her. Der ligger her med det hele. Ja, nu er der så heldigvis ikke nogen, der arbejder der, så der er ikke nogen giftige ting og sager. Her går vi så normalt ud. Nu er de ved at male, men som man kan se, så mangler der et stykke gelænder der. Så hænger der sådan nogle strømkabler der. Så vi bliver nødt til lige at gå den anden vej. Så vi går tilbage her. Så er vi nødt til at gå hele vejen hen ad gangen her. Der hænger så, nu er det ikke et problem med Danny, han er ikke så høj. Men for mig der er det et problem med den her. Så hænger lige sådan en traphjælp henover her. Men de skal dukke sig. Så ligger der sådan en kraftkabel her. Der ligger også lidt plader her, som lige skal passe på. Der er så, kun fordi vi har pandelampe på, der er lys her, så ligger der en dør her med det hele. Hænger flere ledninger her. Secondary serverrum. Nej, secondary serverrum her, ja. Der hænger lidt fra noget gammel lampe og lidt forskelligt. Så der står en gammel stol, og du ser sådan, ser gulvet ud her. De er nok tørt op efter noget aircondition. Så hænger der kabler her. Her lige i går, der var et kæmpe hul herinde. Det er så heldigvis ikke så stort i dag. Der hang lige lidt flere ledninger her. De skal godt komme. Det er så blevet lidt mindre nu. Men nu er det så til gengæld ikke dækket af mere. Så der kan man så lige falde næsten 2 etager ned her. Lille snor er væk. Snoren, den er blevet pillet væk. Nu er hullet ikke så stort, det er farligt mere. Umiddelbart. Så der er hul hele vejen op igennem skibet her. Så går vi ud på dækket her. Kommer vi ud her. Så
De snakker os udenom de her stilladser her. Der er sådan nogle stilladser, så kravler de rundt deroppe på de der bjælker der. Det er så landgangsbroen her. Så sagde det er den vej vi plejer at gå. Der ligger så både til at kabel til, der har været brugt til elektrosvejseapparater og sådan noget. Så er vi et eller andet, så skal man lige jogge over de her jernplader her. Der ligger sådan et skrald her. Det er resterne fra skibet. Og så har vi kontoret heroppe, så kommer vi snart ind, hvor vi kan være i ro og fred. Det var det hele. Hej!